Hej og velkommen. Jeg vil i dag lige vise, hvordan man på en lidt alternativ måde kan bruge BGA'en, uden at man skal have alt for mange meget, meget dyre maskiner. Nu har jeg så godt nok her købt nogle fede maskiner osv., men det er så kun til demonstration. Så kan I selvfølgelig lige se, hvordan de selvfølgelig virker, og hvordan de ser ud, når man... Men man kan godt klare sig med meget mindre maskiner. Og man behøver ikke at faktisk så andet græs. Og man kan faktisk minimere det rigtig, rigtig meget. Jeg sætter lige sådan her i gang, mens jeg snakker. Jeg er ved at så noget græs. Så vi har noget frisk. Helt frisk græs. Og det regner så lige i dag, men det holder vel op om lidt en gang, fordi så skal vi lige spole tiden frem. Og for lige at starte med at sige, BGA'en, den er der nok mange, der siger, nej, hvorfor, den kan vi jo vel bare bruge. Det kan du jo faktisk ikke, den skal du faktisk købe. Den er så lidt dyr, faktisk, hvis man lige, nu kommer vi lige hen og kigger, mens den kører. Og så trykker vi her, så kan man gå herop og trykke, den ligger herop, så trykker vi på den. Så kan du se, at den koster 564.000, det er sådan lidt mange penge. Jeg har så snydt lidt, jeg har ikke købt den endnu, fordi det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Selvfølgelig, jeg har tilføjet nogle ekstra penge til mit spil, så jeg kan købe de her fede maskiner og ligesom lige vise jer, hvordan det lades. Ja, det vil jeg selvfølgelig nok senere hen lige lave en kort video på, hvordan man lige gør det. Jeg vil lave faktisk nogle videoer her på dansk, fordi jeg synes, der manglede lidt, at man kunne få nogle videoer på dansk indimellem. Der er mange videoer på engelsk derude, og indimellem så ville det selvfølgelig være rart, at man også havde nogle på dansk. Jeg har spillet Farming Simulator i endda nogle år. Jeg var startet dengang i 2015 på en PlayStation, men der kunne man selvfølgelig ikke få mods på, så blev det skiftet ud til en PC, og da 17 kom, der var jeg fuldstændig bit af det. Og jeg har kørt meget med crossplay på et tidspunkt også, fordi det synes jeg var fed, at ligesom kunne styre det. Og det er også min plan, at når crossplay engang bliver, hvad skal man sige, de får den programmeret færdig, der er en masse bøvl med den lige nu. Og modderen skal selvfølgelig have en chance, så... Men det var planen, at på et tidspunkt så ville der komme nogle videoer med det også her på dansk. Og mens den her den så færdig, så spoler vi lige selvfølgelig lige lidt i tiden. Hej, så kan I se, at jeg har fået sået lidt græs, og jeg kan også se, at hvis jeg lige hopper ud i traktoren her, der er kommet noget ukrudt, og det skal vi selvfølgelig også lige have fjernet. Så der har vi selvfølgelig lige en lille marksprøjt her. Men noget ukrudtsmiddel, som vi lige kører herover, så kan I se, at det bliver sort, eller næsten forsvinder. Og det fjerner vi lige, mens resten får lov til at gro. Nu kan I så også lige se, at hvis I kigger op på min control stop, at der står A og X og så videre, og det er rødt og grønt og så videre. Og så kommer der så med noget mere ukrudt. Ja, det. Får bare en tur med det her. Og så er jeg med det. Når jeg står op, at jeg kører lidt specielt, for jeg spiller faktisk ikke med tastatur, og jeg spiller heller ikke med... Nogle de spiller jo med rat og sådan noget. Jeg spiller med en controller fra en PlayStation 3, ja. Det var fordi, jeg startede med at spille med på en PlayStation 3, som jeg sagde tidligere. Og så har jeg fundet en måde, hvor man kan installere sådan en på, og spiller med det, og det er faktisk rigtig rart også. Du kan bedre dreje sådan stands ganske stille, i stedet for at du skal bruge tasterne. Og det er også rart, når man rigtig skal slappe af, man kan sidde så henslænget i sofaen, og så bare sidde og køre med sin controller. Så. Men jeg bliver lige færdig med det her, mens græsset det får lov til at gro lidt mere. Så er græsset blevet langt, og vi skal lige have gang i græslåmaskinen her. Og jeg bruger Hired Worker, så kan jeg snakke og vise jer nogle andre ting samtidig med. Selvfølgelig, nu skal den her lige køre lidt inden. Så skal man have det skrabt sammen, eller hvordan man bruger sådan en windrower.
står herovre, jeg har købt en masse maskiner, står herovre. Der er både en såmaskine her, og en kultivator her, en kæmpe stor en, og nogle ordentlige store fendt-traktorer. Jeg vil lige prøve at gå og se. Op. Sådan. Så nogle af de er fantastiske at køre med, når man skal så. Det er de har mange heste og kan trække nogle store maskiner, så det er vældig fint. Vi går lige over og finder den her. Den står her. Også med en stor fendt-traktor på. Og så en windrower på. Så den tager vi lige med også. Kører over. Skal lige selvfølgelig lige køre et par gange frem og tilbage her. Før at det kan betale sig at sætte den her i gang. Så den skal lige komme tilbage igen derop. Det venter vi lige et øjeblik på. Så kører vi lige væk her, sådan, så den har lidt plads at vende på. Og så bliver jeg færdig med min sprøjter herovre med ukrudt. Så den kan jeg lige gå hen og hente, så folde sammen og køre væk. Åh, den hænger fast. Sådan. Og nu kan vi så se, at det begynder at blive mørkt. Så tænder den automatisk lyset derovre. Og den er ved at være så vidt, så jeg kan sætte den næste i gang. Hej. Skal jeg lige køre ordentligt her, ikke køre som sådan en brækket arm. Så er der, når det larmer lige lidt lovligt meget her, så vi skynder os væk. Går vi over her, der er næsten for mørkt til at kunne se noget, men nu tænder vi lyset. Sådan. Masser af lys, så vi kan se, hvad vi laver. Så kører jeg hen og sætter den her i gang. Sådan, og det bruger også lige en hard worker, fordi så kører det hele af sig selv, og så ligger den der fint sammen i en stak, så vi kan lave nogle baller ud af det. Så jeg lader lige de her to køre færdige, så kigger vi på det igen. Så kan I se, at der er ved at være nogle stakke her med græs, og så er det bare at gå herover og finde maskinen med ballepresseren på. Så hopper vi lige en tur op i den, men få den gjort klar til at køre. De andre to, de kan bare køre videre derovre. Det er jo så dejligt nemt. Ja, så selvfølgelig, hvis man er multiplayer, så kan man jo have flere i gang. Så kan man jo have et par kammersyrker i gang og så videre. Så, den skal lige foldes ud. Sådan. Så er den sat i gang. Jeg kan se dernede, den begynder. Nej, det gjorde den så ikke. Så jeg skulle lige have den der pick-up dernede. Så bakker vi tilbage, så starter vi igen. Så skete der noget. Så kan I se, at der stiger ned i højre hjørne, at ballerne lige kommer til at sprøjte ud her bagi. Så. Og de skal så, for at de kan blive til silage, eller ensilage, om man vil, så man kan, så skal de wrappes. Så jeg laver lige en god stak af dem her, og så sådan, nu laver vi lige her og kører op og vender. De andre to, de kører over endnu, så det er vældigt. Det er dejligt, man kan have flere ting i gang på en gang, når man nu skal spille selv. Men, jeg stopper lige den her, så hopper jeg ud, og så løber jeg lige over her og henter den her ballet wrapper. Der er ingen grund til, at I skal se, at jeg rapper, eller hvad hedder det, laver baller, altså så mange baller i hvert fald. Og den her, der har jeg så en case-traktor på med en frontlift. Og den her baller, den folder man ud. Der håber jeg så på et tidspunkt, at der kommer en anden type, fordi den her, den er ikke lige så fed at arbejde med, som man kunne ønske sig. Det der er, det er, at hver gang den har wrapped en ball, så skal man faktisk slippe den manuelt, og det er faktisk lidt drælst. Men man kører bare hen sådan her, og så den skal lige være foldet ud, og så kører man hen, og så hapser den lige den her, og så går den i gang. Så plejer jeg at køre lidt videre, mens den nu lige laver det, hvad den skal, og så kører jeg hen til den næste og gør klar her. Sådan. Og så når den er wrappet færdig, så
skal man lige smide den en gang, inden man kan tage den næste, så kører man bare frem. Og så tager den den næste balle og rapper. Så vil jeg lige springe tiden frem her, lige, eller køre lidt hurtigt frem, og så vi skal, så jeg kan komme til at vise jer, hvordan jeg smider dem ind i BGA'en, og hvordan vi køber BGA'en osv. Så jeg laver lige det her færdigt, så er jeg tilbage igen. Sådan, så har jeg lavet en masse baller, og jeg har rappet et par stykker, så jeg behøver ikke at lave en hel vognfuld, for det er jo ikke meningen. Det er bare meningen, at vi lige skal se, hvordan jeg gør. Så jeg folder lige den her sammen, og så kører der den væk. Og så går jeg over og henter den her ballesamler. Eller, jeg ved faktisk ikke, hvad den her rigtig hedder. Men så kan man køre rundt og samle op med den. Den laver man så i sådan en fin stak. Og den vipper man ud, og så kan man bare køre hen. Ja, så samler man op. Haps. Sådan, så var der to, og så skulle der gerne være to mere op, så jeg har fire i det hele. Sådan, og den næste. Og så skal jeg lige have den her ind i transporting position. Og så vil jeg køre over til BGA'en, og så ses vi derovre. Så er jeg ankommet over ved BGA'en, og så skal jeg lige have læsset dem her af. I kan så se, at jeg har købt sådan en Manitou til at putte dem i med, fordi det er jo ikke bare... det er en lidt sjov måde, man skal gøre det på, men det viser jeg lige om lidt. Sådan her. Mens den lige gør det der, så kan vi lige se, at vi skal købe BGA'en, så det gør vi lige. Og den ligger herop, og så trykker man på Lands hernede. Og så kan man købe land, og så trykker vi derop, og så kan du se, at prisen hernede er 564.000. Dengang jeg startede med at ville lave det her, der kostede den faktisk kun 150.000. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket, så det er knap så genialt at gøre det på den her måde, men det bestemmer I selvfølgelig selv, hvad I synes. Så nu har jeg købt den, så kan I også, så kan vi gå herinde og se i oversigten her. Det skulle vi måske have været inden før, men... det glemte jeg lige, så det må... Men så nu her, hvis jeg havde været inde i den før, så havde det ikke stået biogas plant her. Så det betyder bare, at vi har fået noget, så kan man noget ekstra. Så kan vi selvfølgelig gå herhen og kigge, så er der selvfølgelig nogle ting, du kan sælge på biogas plant. Det er silage, og du kan sælge noget. Jeg tror, det er høg det her, og græs, jeg ved ikke lige. Jeg er ikke sikker, men det her det er i hvert fald en silage, eller silage. Silage. Så er den der i hvert fald. Så skal vi lige have den til at slippe dem. Sådan der. Så kører vi helt væk. Så hopper vi lige ud og så over i Manitouen her. Så kan I så se, der står 0 deroppe. Så man skal lige... når man skal lægge dem her af, så man kan ikke bare lægge dem eller smide dem eller andet. De skal faktisk rulles ud over kanten. Jeg tror faktisk ikke, det er meningen, at man skal kunne det her, men... det er noget meget sjovt, man kan. Og nu lykkes det selvfølgelig ikke, når jeg skal vise det. Det er typisk. Vi prøver det bare igen. Sådan, bum, så forsvandt den, kan I se. Jeg vil selv lægge mærke til, at vi får ikke noget penge for det. Men det er fordi, at det gør man først til midnat. Hvorfor de har lært og valgt at lave det på den måde, det ved jeg ikke, men... det viser jeg lige om lidt nu. Smider vi lige resten af dem her i. Nu prøver lige at vise jer det en gang til. Nu tager vi så godt to af gangen. Vi skal bare ud og lægge ud på kanten. Man behøver jo ikke at have sådan en her. Man kan bare bruge den her sådan frontlæsser til det. Det er også længe godt. Men det er en lille smule nemmere med den her. Det fik jeg sagt for tidligt igen. Men om I har lyst til at prøve det, eller der, det er selvfølgelig op til jer. Sådan. Jeg får lige smidt resten i, og så spoler jeg tiden frem om lidt. Så lykkedes det at få alle fem baller smidt i. Vi kan også lige se, hvis vi
Hop ud af den her, går herover og kigger, så kan jeg se, at den står 18.000, den har bearbejdet også. Vi prøver lige at spole tiden. Så har jeg installeret den der mod, der hedder Fast Forward, så kan man bare spole helt vildt hurtigt. Så spoler vi lige frem til lige før midnat der. Sådan, 2 minutter. Så. Ja, vi kan selvfølgelig også lige gøre sådan der, så går det aldrig ret længe, så kan I se, at vi får penge. Og den er kommet ned på 0, så vi venter lige et minut. Yes, 4.000. Ja. Okay, det er ikke fordi, det er det helt vilde, men 4.000 for 5 baller, det er nu ikke... Jeg tror, jeg har fået, hvad skal vi sige... Jeg vil sige 1000 per ball. Hvis jeg havde høstet hele marken, så havde jeg måske fået en 30 baller eller sådan noget lignende. Så det der er 30.000 i hvert fald. Det er ikke super godt betalt, men hvis vi kigger herinde på prisen også. Den er rimelig lav faktisk lige i øjeblikket. Der står 360. Jeg mener faktisk, at den plejer at ligge omkring ja, 800 eller 1000. Men det kan godt være, at de har lavet det om. Det ved jeg ikke, men prøv at kigge selv og... Se om det er noget, I har lyst til at prøve. Jeg laver også en video lidt senere her. Ikke i dag, men senere, hvor jeg laver silage herovre i bunkeren og så videre. Der er lidt flere penge i det. Men I kan jo prøve det her, hvis det er. Det kan lade sig gøre med meget små maskiner, faktisk. Det er kun lige... Man skal bruge lidt sin fantasi lidt, eller de kreative ting. Så kan man godt... gør det med meget få midler, bortset fra selvfølgelig, at jeg skal købe BGA'en, men det er faktisk herinde, at man kan også låne temmelig mange penge, hvis vi går ind under finanserne her. Vi kan se hernede, loan, der kan man faktisk, jeg tror, mener man næsten låne 500.000. Så det er ikke umuligt i hvert fald. Ellers så kan man selvfølgelig lave et money hack, og så komme i gang på den måde. Og det viser jeg i... en af de næste videoer, så jeg håber, I kunne lide, hvad I så, og jeg har i hvert fald mod på at lave flere videoer til jer, hvis der er nogen, der har lyst til at se dem, så like, subscribe, følg med, der kommer flere. Kan I have det? Tak fordi I kiggede med.